Man skal komme til Gellerup fra den 26. juli og opleve Eutopia. Det bliver et festfyrværkeri af kunst og kultur i international topklasse. Det bliver et overflødighedshorn, og jeg synes, man virkelig skal komme ud og opleve det. Det er 23 forskellige nationaliteter, der optræder med alt fra teater til musik. Så der bliver både noget for øjnene, for ørerne, for sjælen og ikke mindst for ganen. Jeg synes, at hvis man skal gå efter noget, der er international topklasse, så skal man gå efter Bianco su Bianco eller Yoshi Ueda, som kun kommer her i Gellerup. Ellers så skal man til London eller Paris for at opleve noget i samme klasse. Så der er virkelig noget at komme efter i Gellerup i denne uge. Jeg håber først og fremmest, det kommer til at give nogle fantastiske oplevelser for dem, der bor i området, og alle de mange gæster, der kommer til at besøge Gellerup i perioden. Og så håber jeg selvfølgelig også, at det sender et meget klart signal om, at Gellerup er en del af Aarhus, og de mennesker, der bor i Gellerup, er en del af Aarhus, og de har en hel masse at byde på, når vi inviterer indenfor og viser nogle af alle de fantastiske ting, der sker.